Jamen, jeg hedder Lasse Stensen og arbejder for Torben Havskov. Det er en svineproduktion med dertilhørende planteavl. Vi driver ca. 1300 hektar, som vi skal høste med to klasmaskiner. Jamen, vi har rimelig traditionelle afgrøder. Vi har noget frøgræs og noget raps og noget byg og noget hvede og noget ro og noget havre. Så relativt traditionelle afgrøder. Vi er jo kommet noget ud vestpå, så det er jo lidt nogle andre forhold herude. Vi har kortere høstdage, og kornet er måske knap så moden som i andre landsdele. Så derfor er det nødvendigt med god kapacitet for at kan få sit korn hjem rettidigt herude. Jamen, jeg tror egentlig, at Torben som ejeren, han har kørt lektierne alt det tid, han har været landmand. Han startede ud med en Dominator, og så blev det til noget 580'er og noget Lexion 600. Og så den anden Maitasker, skal vi stadig køre med, det er en 77'er, som vi har haft siden 18. Og sidste år fik vi så 8900, vi kører med nu også. Så det har kun været Lexion her på ejendommen. Jamen, det har jo været lidt en udfordrende sæson i år med først noget tørke, og så ville det så ikke rigtig holde med at regne igen. Så de har jo stort set kørt hjem i regnvejr hver aften. Udbytterne har været okay i vintersæde. Vores sæde har måske skuffet lidt, men måske ikke mere, end vi havde kunne forvente oven på det her. To høstdage mere, så er vi ved at være i mål, så det er en af de sidste høstdage for i år. Jamen, Simos Automatic bruger vi på dem begge to. Alt det, som man nu engang kan bruge dem til, indstilling af sol og rotor omdrejning og generelt hele Maitaskeren. Jamen, det er da blevet noget andet at køre Maitasker nu, end det var engang. Altså, man skal jo stadigvæk vide lidt om, hvad der foregår, men maskinen er god til at hjælpe en til at få det optimale ud af maskinen. Et er, at man kan finde ud af at holde rettet og køre. Noget andet er jo, hvis man også kan få maskinen til at lave optimalt. Altså, der er jo meget forskel på, når man starter om formiddagen, og så når man slutter af om aftenen. Altså, den maskinen stiller sig op og ned hele dagen, og det får vi egentlig mange gode ting ud af. Det er helt sikkert, at Simos Automatic det hjælper os til at få en renere og pænere vare. Altså, der er jo noget mere power, og 77'erne er også en god maskine, men man kan godt mærke, at især det der halm, som ikke er stråmoden, der skal snittes om aftenen og sådan noget der, der er der noget mere power i 8900 end der er en anden. Komforten er rigtig god i 8900. Der er vanvittigt støjfrit derinde i forhold til... Ja, der er sket meget bare til de forgængende modeller. Altså, det er en super fin kabine og en fornøjelse at sidde derinde. Ja, der er jo sket meget med skærmene og indretningen der. Det er jo noget nye skærm, der er kommet i, og nu når man så har kørt med det et par år nu, så begynder det at lægge godt i fingrene, og det kan mange ting. Jamen, vi har jo valgt med bælter igen, og det er jo nok fordi, at vi startede med, eller Torben startede med at købe en Lexion 600 med bælter, en brugt maskine, og fandt ud af, at der var en helt anden komfort med de bælter. Og jo større skærberne er blevet, jo større behov er der for at få noget jævn kørsel, så en skærbord ikke hopper op og ned. Så det er hovedsageligt for vores vedkommende for at få noget bedre komfort. Altså, man mærker ikke de der gyllespor på samme måde med bælter, som man gør med hjulmaskinerne. Det er klart, at det har også en betydning, hvis jorden er våd, både trykmæssigt og vi kan jo stort set altid køre. Jo. Vi er godt tilfredse med den her hybridmaskine. Den kan høste det hele. Altså, det er ikke for den... Den kun kan høste en slags, og det fungerer både i noget lidt fugtigt korn om natten og noget rigtig godt solskinsvejr. Så vi synes, det er en maskine, hvor der er mange høsttimer i forhold til, hvis man nu fik en ren rotormaskine, som måske har svært ved at høste på de i spidsbelastning, altså de ydre timer. Maskinen kan lave noget rigtig pænt korn. For vores vedkommende, når vi bruger alle kornet selv, så går vi meget op i at få en ordentlig varme hjem. Jamen, kapacitetsmæssigt, der lægger vi jo måske lidt under gennemsnittet, fordi at vi har kortere høstdage og noget umod eller noget ikke stråmoden korn herude, men altså for vores vedkommende, så passer de to maskiner rigtig fint til det areal, vi skal høste, og ja, 8900'eren høster vel lidt mere end 77'eren. Altså for vores vedkommende er det et godt setup, de to maskiner sammen.
8900'eren kommer nok til at høste en sted mellem 100 og 1500 hektar mere i år end 77'eren. Men vi følges jo generelt af rundt de to majtasker, så, ja, så forskellen bliver ikke sådan sindssygt stor for vores vedkommende. Men vi kan mærke især de der aftener, vi snitter vedehalm, og når halm der ikke er stråmoden, at det er der er noget mere power. Og grunden til, at vi kører lektierne, er jo, at vi, som sagt, vi startede ud med en dominator, og så gik over i lektierne, og så fandt vi ud af, at servicen ved vores lokale klasseforhandler i Vinderup er rigtig, rigtig god, og de er der, når vi har brug for dem på alle tider af døgnet i høst, og det er i hvert fald en rigtig stor betydning for vores vedkommende, at når man har brug for hjælp, at der så er nogen til at hjælpe, og også lige meget, hvad klokken den er. Så det er i hvert fald en ting, vi sætter rigtig meget pris på, og også derfor, eller en af de ting, der gør, at vi er blevet ved med at køre klas. Jamen, den daglige vedligehold er rigtig nem på 8900'erne, så der er de daglige smørepunkter er jo ført ud. Så det er en fornøjelse, at man i en travl hverdag, at man kan få det smurt i en fart, og så komme ud af døren igen, at man ikke skal bruge hele formiddagen på at få det gjort klar. Så det er rigtig brugervenligt. Vi bruger klas i Vinderup maskiner, og har gjort det altid, og er vanvittigt godt tilfreds med deres service. Altså de er der, når man har brug for dem. De har nogle dygtige medarbejdere derude, der ved, hvad maskinerne kan, og hvad de skulle kunne, og hvordan vi får løst de udfordringer, der nu engang vil komme, så vi kan komme hurtigt videre.